I midten af 1700-tallet rejser danske købmænd til Grønland for at gøre en god forretning. Og for at bytte sig til spæk og sælskind. De vil have krudt, og de vil have kugler som betaling. Men de må gøre sig umage. For inuit handler ikke med hvem som helst. Ja. Der er flere tusinde kilometer hav mellem Danmark og Grønland. Vores lande er langt fra ens, men vi er en del af hinandens historie. Det her er en fortælling om 300 år, på godt og på ondt. Det er en historie om to vidt forskellige folk, om store visioner, magt, tab og håb. Det er Danmark og Grønlands fælles historie. Dybt herinde i fjorden ligger en af verdens største isbræer, som hver dag sender flere millioner tons is ud i havet. De store isfjelde har masser af næring. Og farvandet her i Diskobugten er et yndet spisekammer for hvalerne. I dag er det kun grønlændere, der må fange hvalerne. Men tilbage i 1700-tallet var havet her i jagtmark for et væld af europæiske hvalfangerskibe, som kom herop for at sikre sig det kostbare spæk. I hele Europa er man begyndt at oplyse de store byer med olielamper. Og olien, der brænder i de mange nye lygter, er trandolie. Udvundet fra sæler og hvaler. Men selvom især hvalfangst i lang tid har været en indbringende forretning for mange af landene omkring os, så er Danmark endnu ikke selv blevet en del af det europæiske trandeventyr. Og det på trods af, at man i Danmark opfatter Grønland som en del af riget. Men i 1774 har nogle af landets mest prominente herrer sat sig for at gøre de grønlandske kolonier til en økonomisk gevinst for Danmark. De vil have del i hvalfangsten, men det kræver store investeringer fra statskassen. Og ikke mindst en godkendelse fra den noget ustabile konge, Christian den 7. Christian den 7. er konge over Norge og Danmark, men har en sindslidelse. Og derfor ligger magten over riget reelt i hænderne på landets øverste embedsmænd, kabinetssekretær Høgh Guldberg og finansminister Schimmelmann. Det Guldberg og Schimmelmann er optaget af, det er, hvordan kan Danmark få andel i alle de penge, der tjenes på hvalfangsten i de grønlandske farvande. Er kongen i godt humør? Udmærket. Både Guldberg og Schimmelmann er involveret i de danske kolonier i Vestindien og ved, at den slags kan blive en indbringende forretning. På det her tidspunkt er der allerede danske handelsfolk i Grønland, men den store fortjeneste lader vente på sig. Deres Majestæt, vi er kommet med en sag, som vi ønsker at drøfte med dem. Det drejer sig om Grønland. Regnskaberne viser, at vi fortsat ikke tjener nok på handlen med de indfødte. Kedeligt. Ja, men så må vi også konstatere, at hollænderne og englænderne stadig har stor succes med at fange hvaler. Hvad er det på ryggen? Hvad har mig til? Vi ønsker bare kongen med til at finansiere en helt ny flåde af hvalfangerskibe. Det er en kæmpe investering. Det er 2 millioner rigsdaler. Det er kæmpe skibe, der kan gå ned. Man risikerer ikke at kunne fange noget. Men hvis man scorer gevinsten, så er det også den store gevinst, man får. Jeg er ligeglad.
I forstyrrer, og I keder mig. Gør smyre. Med kongens tilladelse begynder Schimmelmann og Høgh Guldberg opbygningen af en dansk hvalfangerflåde, der skal udkonkurrere hollænderne og englænderne. Nu skal hvalfangsten i Grønland blive til det guldæg, de håber på. I midten af 1700-tallet bor inuit, der betyder mennesker, på større eller mindre bopladser langs kysten. Om sommeren der er der en væsentlig trafik med hvalfangerskibe op langs vestkysten. Og på det her tidspunkt der er det meget almindeligt, at inuit de sejler ud og handler med de hvalfangerskibe, der kommer forbi. De har jo i århundreder været vant til at rejse rundt i Grønland og handle med hinanden. Så de er virkelig durkdrevne handelsfolk. Så der er jo en stor konkurrence der om sommeren mellem de britiske og hollandske hvalfangere, som også handler med grønlænderne. Og det giver jo nogle udfordringer for de danske købmænd. Ja. I løbet af 1700-tallet kommer flere og flere handelsfolk til Grønland i håbet om at gøre en god forretning. På få årtier bliver der etableret 13 nye handelskolonier langs den grønlandske vestkyst. De små handelsbyer kaldte man kolonier, både i daglig tale i Grønland og i kongens skrifter. Og altså ikke, som vi ville gøre det i dag, Grønland som et samlet land, en koloni. I hver koloni er der en lille kirke, værksteder, en smedje, et spækhus og en købmand. Det er især spæk, men også skind fra isbjørne, polarræve og sæler, som de danske købmænd gerne vil købe. Sælskind er en værdifuld vare for købmanden, for det er super godt til både soldaterrygsække, til kuskedækner, fordi det både er slidstærkt, og det er faktisk også delvis vandtæt. Så det handler jo om at købe skindene billigt i Grønland og sælge den dyrt i Europa. Men det er ikke en selvfølge, at inuit vil handle. De købmænd, som er i kolonierne i Grønland på det her tidspunkt, det her vil vi meget gerne have, er nødt til at være ret forsigtige i deres forhold til inuit. Fordi hvis inuit synes, de er for dyre, eller de er besværlige at samarbejde med, jamen så rejser de simpelthen bare videre til den næste. Så købmanden i kolonien er nødt til at have noget at bytte med, som inuit gerne vil have. Man ønsker nogle varer, som man ikke selv kan skaffe, og noget af det kunne for eksempel være knive, der var lavet af jern, som måske var mere effektiv end af nogle af de skæreredskaber, man selv havde. Det kunne også være tobak og kaffe, som jo heller ikke var noget, man havde. En gang om året, når farvandene omkring Grønland er isfri, ankommer de store handelsskibe med nye forsyninger til købmanden og med nyt mandskab. Købmand Møller? Ja? Jeg er nye bøkker. Dag, Henrik. Du er ventet. Velkommen til. Ja, tak. Blandt europæerne er der stort set kun mænd. Der er nogle ganske få, blandt andet en missionær, der har en kone med. Ja. Men det var en undtagelse. Men lad mig præsentere dig for mandskabet her. Det er Esben. Henrik. Goddag. Ja. Ja, lukken vender du dig til. Ja. Men hvis du følger med her, så kunne vi jo lige...
Jeg så nogle af dem i deres små både, da vi kom ind i fjorden. Ja. Men der er en del i området. Hvilket minder mig om? Den får du brug for. Tak. Vi skal ud og møde de indfødte i morgen. I generationer er sommeren på bopladsen blevet brugt til at samle forråd til den lange vinter. De fanger fugle, jager rener, samler æg og fanger fisk. Men især et dyr er afgørende for livet i det arktiske klima. Og det er sælen. Kødet er helt ekstremt vigtig mad. Spækket er brugt til lamper og til at holde bål ved lige. Og skindet kan bruges til beklædning, udstyr, telte og kajakker. Benærdo, hvis jeg mener engang slags ikke har engang med. I lager denne i som ikke sagt bare, siger slagtet, der var du slagtet en rådtiget, i mig eller en rådtiget af grønlandet. Og i minut, jeg kunne at bare se mig på, ikke jeg rådtiget slut. I 1700-tallet lever de fleste grønlændere i en livscyklus formet af årstiderne og klimaet, og med jagten som omdrejningspunkt for hele bopladsens overlevelse. Men med etablering af de danske handelskolonier vil europæisk livsstil og kultur snart blive en del af livet her i Grønland, på godt og på ondt. Jeg vidste. Hvad? Jeg har ingen sæler. Jeg fandt mig ude og handle med de skide hvalfangere. Manutok? Manutok? Inukujok. Købmanden kan jo ikke tvinge nogen til at handle med sig. Giv den tunge. Så han må bruge de varer, han har til rådighed, til at lokke grønlænderne til at handle i koloniens butik. Så derfor har han jo ofte et udvalg af de allerpopulæreste varer med ud. Værsgo. Næste gang du er ude og jager og kommer ind med sæler, du handler med mig. Du handler med mig. Ingen affinjet. Affinjet? Ingen valfanger. Henrik? Ja? Riffel? Mange poesi til mig. Jeg slap til dig. En aftale. Deres majestæt. Ikke nu. Kast. I København er Schimmelmann og Høgh Guldberg irriterede over de udenlandske hvalfangeres handel med grønlænderne. Derfor ønsker de vestkysten lukket af for alle fremmede skibe og et kongeligt monopol på al handel i landet. Kast. Men det kræver endnu en godkendelse fra Christian den 7. Kast. Hvis de lige vil underskrive et dekret. Det tager kun et øjeblik. Hvad handler det om? Det handler om Grønland. Grønland? Jeg har sagt, jeg ikke gider høre mere om det. Kast. Højre! Kast! Nej, hvor ærgerligt, deres majestæt. For så kan vi ikke forhindre hollænderne og englænderne i at handle med grønlænderne.
Og det sker lige for næsen af vores købmænd. Ja, og med dekretet forbyder vi alle fremmede handelsskibe i at nærme sig kysterne. Det forekommer mig at være meget besværligt med den koloni. Det dekret, kongen her underskriver, bliver begyndelsen på en kolonipolitik, hvor Danmark får fuldstændig kontrol med al handel og liv i kolonierne i 200 år. Med det nye dekret må udenlandske skibe ikke længere nærme sig Grønland. Men ikke nok med det. Fra nu af må grønlændere kun handle med købmænd ansat i det kongelige grønlandske handelsselskab. Hej. Nak Møller. Møller? Ja. Der er kunder. Men nu tak, Møller. Hvad har du til mig der? En handelsvare, som får den allerstørste værdi for grønlænderne. Det er de europæiske geværer. Meget fint. Det kræver ikke samme øvelse at gå på fangst med dem, som det gør med harpun og fangstblære. Men til gengæld larmer det. Det vil sige, at når du skyder efter en sæl, så flygter alle de omkringværende dyr. Og det betyder også, at hvis du er flere afsted, så kan de andre ikke fange noget. Poesi in Asla. Så vi går fra at have en form for fællesfangst til en mere individuel fangst. Geværet kommer til at forandre den måde, inuit går på jagt. Men også på andre måder er der nye tider på vej. Jeg hedder Henrik. Henrik. Ja, Henrik. Henrik. Og... Kimiona. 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 Det skal ikke. Kan du mærke? Kom her. Kimiona. Henrik? Ja? Det der med... De grønlandske piger. Ja? Ja. Nej, jeg kan ikke lide det i København. Der er der værd. Helt fra begyndelsen er der danske mænd og grønlandske kvinder, der finder sammen. Men det er ikke alle, der er lige begejstrede for den udvikling. Så derfor forbyder de danske kolonimyndigheder i 1776 al form for samkvem. Men det forhindrer ikke folk i at mødes alligevel. Jeg har noget til dig. Ja. Det er en silkeklud. Du kan tage den rundt om halsen, eller rundt om panden. Rigtig. Lysene er sin arsene rappe. Hvad er det så rigtig lidt til? Nordlys. Arsene. Aksanari. Arsene.
samarit. Samarit. Som kvinde på det her tidspunkt, og man skal vælge sig en ægte mand, der var især købmændene og dem, der arbejdede ved kolonierne, eftertragtet. De sejlede jo ikke ud i kajak, og de havde fast løn. Og en del af lønnen var også kost. Altså, der var en vis stabilitet og måske en sikkerhed i det. Mange af kajakfangerne blev ikke så gamle. Så måske var der faktisk bare ikke så mange mænd at gifte sig med. I København er Høgh Guldberg røget ind i problemer. Det ambitiøse hvalfangsteventyr har kostet statskassen dyrt, men er slet ikke blevet til den succes, man havde regnet med. Schimmelmann har trukket sig, og Høgh Guldberg sidder alene tilbage med det kulsejlede projekt. Man får ikke særlig mange hvaler med hjem. Hvis vi tager de store danske hvalskibe, så er der jo rigtig mange af dem, der aldrig når Grønland. De går simpelthen ned undervejs i is og tåge og isbjerge, der kælver. Så der mister man en stor del af investeringen. Man går ind i det på et tidspunkt, hvor hvalbestandene ser ud til at være dalende i de her områder. Så på alle mulige måder, så er det her projekt ikke godt timet. Det store hvaleventyr er slut, før det begyndte. Regnskaberne viser dog, at der kommer masser af spæk ind hos købmændene. Men det er spæk fra sæler. Og nu tager en ny plan form. Måske kan sælerne gøre Grønland til den gevinst, man har drømt om. I København går Høgh Guldberg i gang med at formulere et sæt regler, også kaldet en instruks, der skal sikre, at der bliver fanget og handlet så mange sæler som overhovedet muligt. Man kan sige, at instruksen af 1782 afspejler, at Danmark bliver en mere målbevidst og ambitiøs kolonimagt i Grønland. Man skriver ligesom en form for grundlov, som sætter rammerne for koloniprojektet i Grønland. Købmanden skal påvirke dem til at finde de bedste fangstpladser. Og her, der bliver inuit som sælfangere helt centrale. Man kan godt sige, at det bliver hele ryggraden i kongelig grønlandske handel. Og så skal købmanden i enhver koloni stille kajakker til rådighed til alle dem, som ikke har. Man forsøger ved hjælp af instruksen og forskellige virkemidler at gøre det mere attraktivt for inuit udelukkende at holde sig til sælfangst. Samtidig lover den kongelige grønlandske handel at uddele mad, hvis sælfangsten i perioder skulle slå fejl. Med den her fokus på sælfangst, så gør kongelige grønlandske handel sig jo dybt afhængig af grønlænderne, af deres evne til fangst, deres velvilje til at handle i øvrigt også. Men det skal vise sig, at inuit også bliver afhængige af handlen. Det kommer jo til at ændre deres liv helt enormt.
Med instruksen får købmændene en ny rolle. Nu skal de ikke bare sørge for at holde handlen i gang, men også for, at de nye regler bliver overholdt. Henrik, kom indenfor. Tak. Der er noget, jeg skal fortælle dig. Sig frem, Henrik. Gemion er med barn. Det er noget rod, Henrik. Ja. Jeg ved heller ikke, hvad jeg skal gøre. Nej, men det kan jeg fortælle dig. Du skal gifte dig med hende. Hvor er det? Ja, hvis du får en tilladelse fra handen. Er hun døbt? Nej. Nej. Så skal du sørge for at give hende et godt kristent navn. Ja. Hvad med Margrethe? Det hedder min mormor. Ja, Margrethe er fint. Jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Tak. Ja, og Henrik, den her tilladelse, den kommer ikke uden betingelser. Nej, det forstår. Tak. Der gemmer sig en skattekiste af historier fra Grønlands fortid her på de mange hylder i Nationalarkivet. Det her er en ægteskabskontrakt, som den danske mand skal underskrive, hvis han vil gifte sig med en grønlandsk kvinde. Her får Henrik Fly tilladelse til at gifte sig med grønlænderinden Margrethe. Men med tilladelsen følger en række helt særlige betingelser. Han skriver nemlig under på, at han vil opdrage sine børn som ægte grønlændere. Det vil sige ikke ødelægge dem med europæisk mad og upassende dansk opdragelse. Og så skal han sikre, at hans drengebørn lærer at ro i kajak. Med sin underskrift binder den danske mand sig til at blive i kolonien på ubestemt tid. Blandingsbørnene skal opdrages til at fange sæler. Og må ikke vendes til dansk livsstil og mad. I København vokser bekymringen for de børn, der har en dansk far og en grønlandsk mor. For deres danske fædre kan ikke lære dem at ro i kajak og fange sæler. Omkring 1800, der begynder kongelig grønlandske handel at lave en ny slags folketællinger. Og det man kan se er, at de er mest interesseret i drengebørnene. Er der nogen i familien, der kan lære dem op? Har de træ til en kajak? Hvor dygtige er de her drenge til kajakfangst? Det viser os helt tydeligt, at en af de overvejende store bekymringer omkring blandingsbørnene, det var, om de kunne blive sælfanger, når de blev voksne. I årene efter instruksen bliver der fanget masser af sæler. Det, der slet ikke lykkedes med hvalfangsten, det er efterhånden lykkedes med at sætte alt ind på sælfangsten. Her på det, der i dag hedder den grønlandske handelsplads, begyndte skibene at ankomme med lastrummene fulde af blandt andet træn, skind fra isbjørne, sæler, blårev osv., som alt sammen blev opbevaret i store pakhuse som det her, indtil det kunne sælges på auktion. Men så sker der pludselig noget. I Europa er Napoleonskrigene brudt ud. Den danske konge har haft held med at holde det dansk-norske rige ude af krigen indtil videre.
Men når vi når 1807, så går den simpelthen ikke længere. Englænderne indleder et bombardement af København i september måned. Og da de første 300 huse er brændt ned til grunden, så må man give sig. I al hast flygter kongefamilien ud af landet, og efter 3 dages intenst bombardement kapitulerer København. Og englænderne kan sejle afsted med hele den danske flåde. Og det går ud over forsyningerne til Grønland. Og hvad koster den her? De vil have krudt, og de vil have kugler som betaling. Amit er jungelak. Ja, det er fint skæld, men du bliver nødt til at fortælle ham, at han kan ikke få betaling før efter krigen er slut. Og hvordan har du så tænkt, at de skal fange sæler? Ja, hvordan fangede de sæler, før vi kom? Hvad har du på? Jeg er ked af det. Pludselig bliver det umuligt at få fat i krudt og kugler. Det vil sige, at fangerne er nødt til at gå tilbage til den gammeldags måde at fange på. Det vil sige med harpuner. Men mange af de unge ved kun, hvordan man fanger sæler med et gevær. Det betyder, at inuit og kolonierne de går en hård periode i møde. I 1814 hedder kongen i København Frederik den 6. Ja, fredsforhandlingerne til kongen. Krigen er slut. Englænderne har vundet, og nu skal regnskabet gøres op. De europæiske stormagter beslutter, at Danmark skal give afkald på Norge. Man mister jo en kæmpe del af riget, kæmpe tømmerressourcer, stor handelshavn i Bergen osv., så det er et kæmpe økonomisk tab også. Er der slet ikke nogen gode nyheder? Til gengæld får vi lov til at beholde Island, Færøerne og Grønland. Grønland. Selvom kongen får lov til at beholde sine kolonier, så er tabet af Norge et kæmpe nederlag. Og ikke nok med det. Statskassen er tom. Danmark er på fallittens rand, og det kommer alle i hele riget til at bøde for. Også i de grønlandske kolonier. Krigen har betydet et kæmpe tilbageskridt for handelen i Grønland. Selvom købmændene gør alt, hvad de kan for at holde den gående. Nogle af dem udleverer sultekost. Der er også nogen, der simpelthen lokalt sætter priserne ned, hvis folk ikke har råd til at handle, for at holde relationen i gang. Vi har ikke mere. Der er ikke mere. Og så griber man jo tilbage i gamle overlevelsesstrategier, som man jo har fra, når fangsten var dårlig.
Befolkningen bliver ramt hårdt. Samtidig sætter nogle ekstremt hårde vintre ind, der gør fangstforholdene nærmest umulige. Sult og sygdom driver folk til desperate handlinger. Til trods for perioder med nedgang og nød, kommer der efter krigen igen gang i sælfangsten. Og samtidig kommer flere og flere danskere til Grønland. Men der er også grønlændere, der rejser den anden vej. I midten af 1800-tallet bliver nogle få grønlændere sendt til Danmark for at studere. En af dem er Rasmus Bertelsen. Rasmus Bertelsen kommer fra en fangerfamilie. Men han har altid været mere interesseret i at læse end at ro i kajak. Der ligger i tiden i Danmark og sådan generelt Europa overvejelser om, hvordan man ligesom kan indrette samfundet mere rimeligt. Og det fylder også i den her kolonisammenhæng. En uge jo. Rasmus Bertelsen. Der er grønlændere, der bliver sendt til Danmark for at blive uddannet som håndværkere. Der er grønlandske kvinder, der bliver sendt til Danmark for at blive uddannet som jordmødre. Og der er også grønlændere, som bliver sendt ned for at blive uddannet som skolelærer. Rasmus Bertelsen kommer til Amager for at gå i skole. Og i over 3 år suger han alle de nye indtryk til sig fra det fremmede land. Men det er i bøgerne, han kan se en fremtid. Rasmus vil jo noget med sin uddannelse i Danmark. Han vil have en uddannelse på lige fod med danskerne, så han også kunne arbejde på lige fod med danskerne. Og han har store forventninger til fremtiden som skolelærer i Grønland. Et andet sted i København er geologen Hinrich Rink også klar til at tage tilbage til Grønland for at gøre en forskel. Han har været der før, og Rink er meget interesseret i grønlændernes kultur. Men han er også optaget af at få handlen til at give overskud. Og nu har den danske indenrigsminister bedt om hjælp. Der er en økonomisk krise, særligt i nogle grønlandske distrikter i forhold til hvor mange sæler, der bliver indhandlet. Samtidig stiger udgifterne til fattighjælp. Som ny inspektør i Sydgrønland skal Rink sørge for, at der kommer styr på forretningen. Godt. Jamen, så tillykke, herr Rink. Stillingen er deres. Tak. Jeg skal gøre mit bedste. Det er vi ikke i tvivl om. Det bliver jo også en enestående mulighed for mig til at studere det vilde naturfolk på nærmere hold. Ja, men nu sender vi dem jo ikke op for at studere de indfødte, men for at sikre, at handlen tjener penge. Naturligvis.
I midten af 1800-tallet er Nuuk, eller Gørtuk, som byen hedder på det her tidspunkt, en af Grønlands største byer, med knap 400 indbyggere. Byen er center for den voksende danske administration. Og ud over en række danske embedsboliger og en ny kirke, har man nu også bygget Grønlands første lærerseminarium. Man har en europæisk befolkning, som består af kolonibestyrere og missionærer. Og så har man en grønlandsk befolkning, som er dels fanger, men dels også som er indgået i handlen og i missionen. Flere og flere grønlændere flytter ind til kolonibyerne. Her tager de i stigende grad den vestlige kultur til sig. Tøjet forandrer sig, og de får adgang til vestlige varer. Men på de små bopladser uden for kolonibyerne lever man stort set, som man altid har gjort. Midt i den barske natur. Vinteren 1856 bliver usædvanligt barsk og lang. Da foråret endelig kommer, og man kan rejse rundt i landet igen, må Rink tage op til nogle af de små bopladser nord for Gørtuk. Det fortælles, at folk her i området har haft svært ved at klare sig gennem den hårde vinter. Rink rejser rundt i Grønland, og han ser en masse fattigdom. Han ser folk, der ikke har skind til kajakker. Han ser folk, der ikke er ordentligt klædt og ikke har mad. Han ser, hvad han opfatter som en kultur i opløsning. Og han tænker, at det her er et folk, som engang har været stolt og selvhjulpet. Den fattigdom her nu, sådan skal det ikke være. Men der er også en anden grund til den kongelige grønlandske handel, og Rink interesserer sig for, hvad der er sket ude på bopladserne. Rink, han ser jo sælfangerne som producenterne i Grønland. Det er dem, der producerer varer, som den danske handel skal bruge. Og hvis de her producenter forsvinder, så smuldrer hele grundlaget for den danske kolonialisme i Grønland. Hvad han ikke er klar over, er, at sulteperioder og hungersnødperioder er meget almindelige og også har fundet sted før kolonitiden. Der er simpelthen bare perioder, hvor dyrene ikke dukker op. Men Rink er overbevist om, at problemerne er opstået, fordi den gamle inuitkultur er ved at smuldre. Det bliver en del af hans kolonipolitiske projekt, at genskabe eller redde den her kultur. Det er derinde i det gamle kolonihus i Gørtuk, at Henrik Rink flytter ind som ny inspektør for hele Sydgrønland. Og lige i bygningen overfor i det gamle seminarium er Rasmus Bertelsen i gang med at undervise som den første grønlænder. Efter en årrække i Danmark er Rasmus tilbage i Gørtuk og har fået arbejde som hjælpelærer på seminariet. Men drømmen om at arbejde på lige fod med danskerne er ikke gået i opfyldelse. Rasmus Bertelsen bliver jo mødt med den barriere, som efterhånden bliver mere og mere tydelig i den periode. En barriere for, hvor langt man kan nå som grønlænder. Grønlænderen skal nok højnes, men han skal samtidig kende sin plads. Det er en typisk kolonial situation. Grønlændere skal være kateketer, hjælpepræster og hjælpelærere, men de skal ikke være præster og lærere og overtage. I sidder ind.
Kutokaksak punger. Ayok punger. Ayok punga. Ayok punger. De mener forstyrre. Ja. Agongnusilak punga. Agongnusilak pula. Agongnusilak punga. Undskyld mit grønlandsk. Inspektør Rink. Rasmus Bertelsen. Hvad kan jeg hjælpe dem med? Jeg har indsamlet alle de her historier. Men jeg har brug for en til at hjælpe mig med at oversætte og forstå dem rigtigt. Og jeg hører, du måske kan hjælpe mig med det. Rink er meget, meget optaget af at lære grønlændernes skikke og kultur at kende, fordi det handler om at indsamle viden og forstå det folk, som man koloniserer. Så der er en kobling af viden og kolonial magtudøvelse. Det er jo bare gamle hedenske fortællinger. Hvad vil inspektøren med dem? Ja, jeg vil lave en bog med dem. Jeg tror, det er godt for grønlænderne at kende deres egen historie. Der kan nå at lage sig sin egen opbakse. Lad os komme i gang med arbejde. Hvor var den her? Det var den her. Den her, den kan jeg godt huske fra min barndom. Den kender jeg. Ja. Rasmus Bertelsen er sprogeksperten her. Og han kan forklare Rink også, hvad det er, der foregår i de her tekster. For Rasmus er jo opvokset i en fangerfamilie, opvokset med fangerkulturen. Han skulle have været fanger selv. Så han ved, hvad alle de her ting er. Ja. Den handler om, hvordan to kvinder skal afgøre en konflikt, ja. Og den, som først får hele bropladsen til at bryde ud i latter, har vundet. Latter? Latteren var dengang et middel i sangkampene. Man sang alle de grimmeste ting, man havde kunnet finde på om den anden. Og formålet var at få tilhørernes latter på sin side, hvorpå den anden stod udskammet ud. Det er ligesom en retssag. Det er bare uden, der er nogen, der bliver idømt en straf. Ja. Det er jo straf nok at blive gjort til grin. Ja. Det, som Rink får indblik i her, det er hele rettesnoren for, hvordan livet skal leves. Hvor vigtigt det var, at alle bidrog til samfundets opretholdelse. Og han føler, at man har fjernet alle de regler og normer, som var i det gamle samfund, men uden at sætte noget nyt i stedet for. Så på en eller anden måde tænker han, må vi give den selvhjulpenhed og den selvrespekt tilbage til folket. I 1857 udvikler Rink og nogle få mænd ideen om de såkaldte forstanderskaber. Hvad nu, hvis vi giver de dygtigste fangere medbestemmelse i et råd? En slags lokalt selvstyre. Så vil de måske føle mere ansvar for deres egen forhold. I forstanderskaberne skal de bedste sælfangere stå i spidsen for en udvikling, der både skal sikre grønlændernes ve og vel, og at kolonien tjener penge. Ja? Rasmus, du kommer som kaldet. Hvad tror du, Rasmus? Er grønlænderne parate til at få indflydelse på egne forhold? Det er spild, hvis man ikke bruger os. Hvis vi bliver spurgt, så ved vi også, hvad der er godt for os. Ideen er at genskabe elementer i den grønlandske kultur, som er forsvundet. I 1857 finder en helt særlig begivenhed sted. 10 grønlandske fangere, som de første blev udpeget til at stå i spidsen på et dansk eksperiment. Et eksperiment, som hvis det lykkedes, ville blive startskuddet til store forandringer i Grønland og give specielt en samfundsgruppe særlig indflydelse. Gabriel.
Hvilket var rigtigt, Gabriel? Tillykke. En uge om. Han er slet der, hvis jeg Uanne, kassen ikke burde sit drak sig mand og så. Slet du sådan. Amak jeg bisar sig mand og rej. Giv så du, uanne. Bisar sig mand nye, hvis du. Slet du sådan. Så. Bisar sig mand nye, hvis du. Slet du sådan. Lad sin rak dig af ham, ikke kun at gøre sig du nok. Pääsis nängi yppä sumut idua ku tässä nossu. Rasmus, kan du ikke sige, at han skal tage kasketten på? Det er jo beviset på, at han er en dygtig og betydningsfuld fanger. Så kan jeg lige der mande, der kunne til navigering i dag. Er tiden navn? Der går slår sin navre, bare sig så død ind i sinner. Binde har i summet, er så svar. Du bare slænder sin nasser, om man kan du bare slænder sin nasser. Besøgte jeg eller binde jeg dødslønne, binde jeg sæt. Kajak tonnerit, mag inoria se allengorøsuammet. I de næste 50 år kommer forstanderskaberne og de udvalgte fangere til at spille en central rolle. Sammen med danskerne står de for at uddele fattighjælp og belønninger, og fungerer også som en slags domstol. Det er en del af tankegangen, at man gerne vil udnytte det, som man opfattede lå i den oprindelige kultur. Nemlig det, at dem, der ikke levede op til det, de skulle, de kunne blive udskammet i kulturen. Nu kan alle følge med i, hvem der er gode til at fange sæler, og hvem der ikke er. De dygtigste fangere bliver belønnet både politisk og økonomisk, og dem, der er mindre dygtige, bliver sådan groft sagt straffet for ikke at være dygtig nok. Så 180 bud, altså. Mam, hun er den enamme ret. Det er man ikke engang, at man er sådan. Der er mange andre i dag, der er binærtet. Binærtet. I måtte gøre med donrettet, så i på andet noget, som skulle binærken. Du næste disse kaffen i år. Der er meget snit arm. Det er sådan, der kunne rette nu. I nu er det sådan, i næste man er arm. Det er sådan, der er som også andet noget. Man kan se forstanderskaberne på mange forskellige måder. Forstanderskaberne er første gang i historien, at inuit de bliver inddraget i administrationen af deres lokalmiljø. Og selvom det på mange måder var minimalt, hvor meget indflydelse de havde, så er det starten på den demokratiske tankegang i Grønland. Så kan man også se meget kritisk på det, og så sige, at det handler om at få grønlænderne til at være så effektive som muligt, og om at forme grønlændernes verden, sådan at de kommer til at styre sig selv på den måde, man ønsker, at de skal styre sig selv på. I 1861 udgiver Rink Grønlands første avis. Og han ansætter Rasmus Bertelsen som redaktør. Som den første grønlænder nogensinde giver det ham mulighed for at skrive på grønlandsk til grønlændere om, hvad der sker,
både i Grønland og ude i den store verden. At du har slut kun rammeren i modan, som nu tænker som at være endnu er ret til en beslut til noget, der rammer sig og andet sært, eller som man. Ja, det, som også er så fantastisk ved Rasmus, det er, at han har jo faktisk ikke nogen uddannelse i bogtrykkekunst eller xylografi eller noget som helst. Men alligevel så kaster han sig ud i det, overtager det her trykkeri og kommer jo til i den grad at blive både en lærer og en formidler for sit folk. I lang tid efter, at Ring er rejst hjem, fortsætter Rasmus Bertelsen som lærer og redaktør på avisen. Og han får stor betydning for en ny generation af grønlændere, der stiller krav til Grønlands fremtid. Grønlænderne lever isoleret fra resten af verden. Men under 2. verdenskrig rykker amerikanerne ind, og det skaber nye muligheder. For første gang kan grønlænderne stille krav til Danmark og til fremtiden. Hvis det her går galt, så mister vi Grønland.